Det er let at lave screencasting i Linux, men det er svært at uploade til YouTube i en kvalitet, som man kan holde ud og se på. Jeg bruger FFmpeg og X11 Grab og den her kode. Det giver en meget stor fil, som skal komprimeres. Her venter jeg lige på at trykke Ctrl+C for at stoppe den. Og så skal vi ind og have fat i DVD, som er udmærket til at komprimere til YouTube. Det var DivX MPG4, vi skulle bruge. Og vi skal ind i egenskaber, og vi skal ind i de avancerede muligheder. Og det kan godt betale sig at skifte til 6000. Og vi skal op i den allerstørste slutstørrelse. Og vi skalerer. Ja. Og det er sådan set det.